Plante- og dyreceller. Dyreceller. Hvad er de lavet af? Hudceller. Hudceller er det, der holder bakterier ude for vores krop. For det er det, der holder ikke åbne steder lukket, og sørger for, at der for eksempel ikke kommer infektion ind i vores krop. Nerveceller. Nerveceller er det, der gør eller fortæller os om, hvorhen der er noget. Det, hvis vi kan mærke noget på kroppen, så fortæller nervecellerne, at der er noget der. Eller hvis man for eksempel har ondt nogle steder, og man præcis kan mærke, hvorhen der er, så er det nervecellerne, der er med til at fortælle det. Muskelceller. Muskelceller er det, der er med til at aktivere musklen, som for eksempel er med til at spænde, og er med til at spænde musklen, så vi kan for eksempel løfte tunge ting. Hvilke organer har et dyrecelle? En dyrecelle har for eksempel ribosomer, som er en proteinfabrik fra cellen, som er med til at holde cellen i live, men også give til protein i kroppen. Den har også en mitokondrie, som er med til at give cellen liv og også energi til kroppen, så kroppen bliver mindre træt, og det er derfor, vi for eksempel indtager mad. Og også selvfølgelig en cellekerne. Planteceller. Hvad er lavet af? En plantecelle er for eksempel lavet af en cellemembran, som er noget af det yderste på cellen, en cytoplasma og en grønvæg, som er det yderste af en plantecelle. Hvilke organer har de? De organer, som en plantecelle for eksempel har, er grønkorn, mitokondrier, som igen er dem, der laver energi, og ribosomer, som er dem, der giver proteiner til planten, og en cellekerne selvfølgelig. Forskel og ligheder mellem de to celler. Hvad er forskellen mellem dem? Forskellen mellem dem er, at for eksempel plantecellen har grønkorn, der laver fotosyntese, der også gør, at planten vokser og også giver energi. Hvad er lighederne? Ligheden er, at plantecellen og dyrecellen, de ligner rigtig meget hinanden, når det gælder de indre organer. Grund for eksempel med mitokondrier og ribosomerne, som er en ting, og så cellekernen selvfølgelig. Men det er noget, som de begge har.